som vi nogle gange siger, så bor vi på landet midt i byen. Fordi det er lidt den følelse, man står med. Vi bor lige knap 50 mennesker på Egholm. Vi har færgen, som tager 3 minutter at komme over, så langt væk fra byen er det heller ikke. Men den ro, som man kan få på en ø, den har jeg aldrig oplevet noget andet sted, hvor jeg har boet. Altså det der med, at blæsten går frist over Limfjordens vande, det er en mild underdrivelse. Den er afsted. Altså den helt store plan for Egholm i den kommende fremtid, det er, at Egholm skal være endnu mere økologisk, end det er i øjeblikket. Far, hvad sker der nu? Det er mega fedt. Vi har fundet en musvogn. Hvor er den? Jeg kan næsten se den. Den er gang med at jage. Den har problemer i dag, fordi det blæser. Efter lige knap en uge, vi havde været boet på Egholm med vores 3 drenge, så kom naboerne op og fik sat skilt op med legende børn. Og ligesom blev budt velkommen med, at det er en ø, hvor man passer på hinanden. Har vi det godt? Nej.